Kronprinsesse Mary besøgte Odense i dag. Hun var på besøg hos Dansk Flygtningehjælps sprogcenter, Lærdansk Odense, for at få indblik i arbejdet der. Krone 8 kører ind foran Dansk Flygtningehjælps sprogskole her i formiddags. Udstiger kronprinsesse Mary, og hun skal naturligvis modtages standsmæssigt med en buket blomster. Hvad tror du, hun siger til det? Jeg tror nok, hun bliver glad for det. I løbet af 2,5 time blev hun vist rundt i huset og blev sat ind i de mange forskellige aktiviteter. Lærer dansk, underviser i dansk på alle niveauer og på alle tider af døgnet. For en af metoderne er den interaktive del, hvor kursisterne kan sidde hjemme ved PC'en og studere. Og så er kursisterne inde på hjemmesiden, de skal arbejde med. Og så langt kan man nå på bare 10 måneder. Lærdansk fokuserer meget på audiovisuelle aspekt af lærdansk. Og for mig personligt er det bedste mål at lære et nyt sprog. Og besøget af kronprinsessen var også et spændende afbræk i studierne. Det var sjovt. Det var meget flot. Og ja, det var... Ja, det er meget dejligt at sige kronprinsesse. Kronprinsesse Mary er protektor for Dansk Flygtningehjælp. Vi er jo utroligt stolte af, at kronprinsessen havde givet os den ære at komme her, og vi betragter det jo som et stort skulderklap for vores arbejde. Vi vil gerne vise hende frem, hvordan vi arbejder i Lærdansk, i Integrationsnet og med det frivillige arbejde. Det er en helt uvurderlig værdi. Kronprinsessen har jo vist et meget stærkt engagement i flygtninge og indvandrere. Og ved at være her i dag og vise sin tilstedeværelse her, sender hun et meget klart signal om, at det er vigtigt, det arbejde, der bliver gjort. Og så betyder det bare rigtig meget for de mennesker, at hun viser dem deres eller sin opmærksomhed. Velkommen til vores studieværksted. Vi har åbent, og skolen er åbent. Det vil sige, at her kan kursisterne komme og... I studieværkstedet kan kursisterne møde frivillige danskere, der hjælper til med studier eller med lektier. Og en af de fastansatte lærere er faktisk selv startet på Lærdansk i Odense, hvor hun var på et jobsøgningskursus. Der blev jeg sendt af kommunen til et jobsøgningskursus på Integrationsnet, som hendes kongelige højhed skal møde efter frokost. Og så gik der et par uger, og så var jeg ind til... forstanden til en jobsamtale, og så blev jeg ansat. Og det var en tilfreds kronprinsesse, der kunne gøre status efter dagen. Det har været en rigtig stor oplevelse, at møde alle de rigtig engagerede mennesker, ikke kun lærer, men også dem, som er her til at lære det danske sprog, og også at arbejde hårdt for at forbedre integrationen her i Danmark. Er det noget specielt at hæfte dem ved? Og jeg synes, det vil være utrolig interessant at høre om de forskellige udfordringer, alle de forskellige mennesker har med at lære det danske sprog. Super!